Jeg vil sige, SolidCAM, det har hjulpet med også. En stor del af spillet, det er jo, at du har SolidWorks bagved dig. At du kan konstruere tegne det om. Du kan sende det tilbage til kunden og sige, er det her ok? Du kan lynhurtigt gå fra dit CAM til dit tegneprogram. At du kan kundetilpasse det og sige, ved hvad, kan vi lave det her som en løsning? Jeg hedder Lars Jacobsen. Jeg er indehaver af Rarsche Maskinefabrik. Vi laver rigtig mange komplekse emner her i huset. 90% af tiden sidder jeg og bruger SolidCAM, mens maskinerne de kører, hvor jeg forbereder det næste emne. Og det er jo lige fra kundens 3D-fil, og så jeg importerer den i SolidWorks og får den tilpasset til det, jeg skal bruge. Og så starter vi jo SolidCAM op og programmerer derfra. Jamen, jeg hedder Ole Klinge, jeg er 52 år, og så arbejder jeg til daglig som industritekniker på Rarsche Maskinefabrik. Det vigtigste ved at bruge SolidCAM, det er helt sikkert maskinsimuleringen og evnen til at kan se kollisionerne, før du laver dem fysisk på maskinen. Altså det der med at have din digitale tvilling af maskinen, det bruger jeg rigtig meget. Der er slet ingen tvivl om, hvor SolidCAM kommer til sit ret. Det er især på Miltøn-maskiner. Nok også lidt på grund af, at CAD Sys er rigtig dygtig til at så få lavet de postprocesser, der skal til, for det kan lykkes. Den sikkerhed, du får, og især ved, at du kan simulere, at det her det er rigtigt eller forkert, det er en kæmpe hjælp, fordi det er ret dyre maskiner, vi snakker om, og konsekvenserne er virkelig alvorligt store, hvis ikke det her det sidder lige i skabet. Vi kan se alt om kollisioner og påkørsler, om værktøjen kan være der, og det er meget rart på maskinsimuleringen, at man kan simulere altså maskinens kinematik, om vi er ude over maskingrænser og sådan noget. Den bedste arbejdsproces eller feature, der er i SolidCAM lige nu, det er nok den nye edge breaking. Den er jeg rigtig glad for. Den har hjulpet mig rigtig mange gange. Der hvor SolidCAM rigtig hjælper os, at med den der debug-funktion. Vi har ikke så meget håndtering på emnerne bagefter, og det har virkelig gavnet mig. Fra især et emne, der er vi gået fra, at der var 1,5 times afgræsning, både til der kun er kvarters afgræsning. Og det er vores vigtigste faktor. Især den her branche her, det er at få opstillingstider ned. Kvaliteten af emnerne er blevet helt klart bedre i og med, at de her nye features, de har med at afgrade, og når du transfer emnerne, at du er sikker på, at transferen bliver, hvor emnet sidder over for hinanden fra side 1 til side 2, så dine rejfninger og rundinger, det bliver bare rigtig godt. Du stoler på det der, du sidder med, og der synes jeg, at SolidCAM har virkelig trådt i karakter der.